Om sommeren plejer der at være rigtig godt fyldt op herude. Steder du bare må tage hen med dine venner i Esbjerg. Her på torvet i Esbjerg har vi for eksempel herover Dronning Louise, hvor du kan gå ind og få en masse lækre drinks. Og herover har du Café Gallardo, hvor du også kan gå ind og få lækre drinks. Om sommeren plejer der at være rigtig godt fyldt op herude. Får noget lækkert at spise og noget godt at drikke. Det er meget hyggeligt. Du kan for eksempel tage på stallen, hvor de viser fodboldkampe, og hvor at der er pool, og der er brætspil, så I kan bare tage ind og hygge jer og drikke drinks eller en sodavand. Du kan tage ind på Guldægget med dine venner som sådan en frokost og få kaffe og kage og smoothie, så bare lidt lækkert. Du kan tage ind på Espresso House og drikke en kaffe med dine venner, hvor du faktisk også kan sidde og studere. Det er sådan en hyggelig café. Her har vi Esbjerg Street Food, som har en masse lækre madboder. Udover det er det også her, vi holder en masse fede events, som du kan komme til, hvis du er studerende i Esbjerg. Du har få ud af rigtig mange hyggelige steder at hænge ud i Esbjerg sammen med dine venner.